siger nej til NATO. Vi siger nej til NATO og nej til regeringspolitik for øget oprustning og nye krige. Den socialdemokratiske regering fortsætter de tidligere regeringers vanvittige militarisering. Man vil lade Danmark følge alle ønsker fra USA om flere penge til militær og deltagelse i konflikter og krige i fremtiden. NATO skaber ikke fred, men er derimod en ubegribelig dyr udgift for staten, der skaber endnu mere krig. NATO fører ulovlige krige uden FN-mandat og fungerer som den vestlige imperialismes forlængede arm. NATO kræver massiv oprustning af sine medlemslande, der alene tjener et mål om profit for våbenindustrien. NATO har atomvåben og fastholder stormagter i et atomvåbenkapløb. Danmarks medlemskab af NATO gør, at vi ikke kan underskrive FN's aftale om at forbyde atomvåben på verdensplan. Vores forslag er at arbejde på at opløse NATO og derved sætte både Danmark og resten af verden fri af en alliance, der fastholder verden i evig krig. Derfor siger vi nej til NATO. Tid til fred, aktiv mod krig.